Hey ven, hvis at du skal til at i gang med et vægttab eller en muskelopbyggende fase, jamen så er der to rigtig vigtige ting, at du skal tænke på, inden du går i gang. Der er to ting, jeg oplever, at folk gør forkert. Den ene er, at de undervurderer, hvor hårdt det faktisk er at være på et forløb, eller generelt tabe sig. Og nummer to ting, at folk undervurderer, jamen det er, hvor glade de faktisk vil være, når de opnår resultatet. Den første ting med, at folk undervurderer, hvor hårdt det kommer til at være, jamen det er, at der er rigtig mange, de glemmer lidt, at man skal fokusere rigtig meget på maden. Og det kræver psykologisk meget at passe sin mad hele tiden. Det kræver virkelig noget at kunne sige nej til venner og fester, og nogle gange nogle sociale arrangementer, fordi man vælger måske at passe sin træning. Og mindsetet omkring også, når man ikke har lyst til at træne, gør man det alligevel. Alt sammen, det er noget, som du har brug for at vide, før du starter, fordi så gør det meget nemmere for dig selv. Hvis du allerede indstiller dig på, jamen det her det bliver mega hårdt, men lige meget hvad der bliver kastet i ansigtet på mig, jamen så er jeg klar, og jeg tager det med stiv hånd. Hvis du tænker sådan, så garanterer så bliver det 10 gange nemmere i forhold til, hvis du bare tænker, at det bliver en dans på roser, og så når der kommer noget hårdt, jamen så er det, du får svært ved det, og så er det, du begynder at skippe dine måltider og din træning. Så forbered dig allerede mentalt på, at det bliver hårdt. Fordi jeg vil sige, det her med at træne og spise, jamen det er 90% op i hovedet, og gør det, det er faktisk kun 10%. Altså det er så vigtigt, hvad du tænker omkring det hele. Og nummer to ting er, der er rigtig mange, der undervurderer om, hvor lykkelig man bliver, når man får den krop, man altid har gået og drømt om. Der er rigtig mange, der slager med dem, så er det sådan, jamen det kunne være meget nice at få den her sixpack. Og så når de får den, de forstår ikke de samtaler, har folk græder næsten af glæde, og det lyder måske lidt vildt, men folk bliver så overlykkelige, når de kommer i mål. Det giver dem mere energi, livsglæde, selvtillid. Det giver dem så meget. Og det er en ting, du ikke undervurderer. Fordi du skal huske på, hvorfor er det, du gør det. Jamen, du gør det for at opnå det her resultat. Og så virkelig forstå, at når du opnår det, garanterer du for, at det er det bedste. Det er bedre end sex, det er bedre end penge, det er bedre end alt. Når man har en krop, man virkelig er tilfreds med, jamen, så er det bedste i hele verden. Fordi ens livskvalitet, og det er jo det, det handler om. Det handler om at have livskvalitet. Den bliver forbedret abnorm. Det kan jeg ikke sige det i hvert fald. Så husk at forberede dig mentalt på, at det faktisk bliver hårdt der, men jeg garanterer også for, at det bliver 100% det værd, når du så kommer i mål. Det er i hvert fald bare lige en lille aftentanke herfra. Vi ser det her. Det er udsigten fra min nye altan. Og ja, det er rigtig lækkert nu hernede, ikke også? Som du kan se, der kommer til at være vand efterfølgende. De skal lige bygge de her lejligheder færdige herovre. Men det var mine tanker her til aften. Jeg håber, at en eller anden kan finde noget inspiration fra det. At det var lidt motiverende, måske hvis du kom i gang. Og hvis du har lidt svært, jamen, så håber jeg også, at du bruger de her små ord fra min side af. I hvert fald tusind tak, fordi du følger med på siden. Og husk nu at være ydmyg. Og husk nu at behandle andre, som du gerne til behandles, som min gode ven sagde engang. Kan du have en god dag. Hej.